Hej alle sammen og velkommen til den her video. Tusind tak til alle jer, der troppede op i går til meet up. Det var helt fantastisk. Og vi fik så mange fangaver, og lige nu vil jeg vise jer nogle af dem, jeg åbnede. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Sofia har allerede åbnet nogle af tingene i går, så hun bare ligesom placeret dem sådan langs bordet og lagt brevene ved, så nu skal jeg se, hvad det er for noget fint noget. Det her, det er fra Alba, og hun er 9 år gammel, hun elsker vores videoer, og hun er kæmpe fan af os, og hun skriver en masse søde ting. Og så er der sådan nogle fine armbånd, hvor der står Sanne og Thomas og ørering, så tusind tak. Så ligger der noget herovre. Jeg er lidt i tvivl nu, Sofia ikke hjemme, så jeg kan spørge hende. Jeg kan ikke lige se, der er et brev til, men der ligger i hvert fald viskelæder og lidt, jeg tror altså, det er håndcreme og lidt, hvad er det her? Glow Serum Primer. Jeg ved ikke, om det er til håret eller hvad der er, det må jeg lige finde ud af. Ja, og så går vi lige herover. Der er altså heller ikke lige noget brev med. Der er noget neglelak og noget chokolade og dumle. Altid dejligt med lidt slik. Det kan man altid bruge. Og så er der noget her, og det er fra Ellen og Isabella fra 3. A. Som også gør en masse søde ting. Og de har en garnnøgle her og nogle rigtig flotte perler. Så jeg tror, Malafia skal i gang med at lege med perler. Så går vi lige herover. Der er godt nok mange ting. Det er for 2 fans, kan jeg se, som elsker vores videoer. Og det er Mynte og Augusta. Så der er også en masse ting her med slikpinden fra Mynte og Augusta, der skriver så mange søde ting. Og de er 11 år. Og er muligt Hello Kitty. Og en svamp, og den tror jeg, Sofia bliver glad for. Og en svampetegning, og masse slikpinde og sådan noget. Hvad er det fint? Så går vi herover. Og der er altså en masse spændende ting. Der er noget Harry Potter her. Ej, hvor er de cute, de Harry Potter. Og dem kan man sætte fast i en nøglering, så det kan sættes på skoletasken måske. Masse søde spænder, det kan man altid bruge. Og hårbøjler, og hårspænder, og ej, hvad er det fint. Og jeg ved, Sofia har snakket om, hun har taget, spurgt mig, om hun må tage en ring inden for bordet eller 2, og det er sikkert herfra. Hun sagde, jeg tager den her inden for bordet, fordi hun var helt vild med nogle ringe, hun skulle have på i skole. Og der ligger også nogle ringe her, faktisk. Så tusind tak for det, og så kommer vi her over og prøv at se. Påskeguf. Påskekyllinger. Ej, hvor er de søde. Og prøv at se den her. Den er lige min stil til at hænge op. Og servietter. Ej, jeg elsker, elsker, elsker de servietter. Det er fra Nora, Maria og Jonas. Og så er der også noget med en den her fine bog. Ej, tusind tak, som er med. Ej, det er så sødt af jer. Gerne åbnes i en video. Ej, det der er jeg godt nok vild med. Wow, hvor er det cute. Så er der nogle slikpinde herovre og hårbold. Altså, jeg har simpelthen taget den sorte hårbold på, da vi kom hjem fra meet up. De er sindssygt gode, de hårbøjler, så tusind tak for det. Og prøv lige, så er der nogle penge. 20 kroner, kan jeg se. Hvor er det sødt. Der er en, der er fulgt med. Jeg har fulgt med, siden jeg var 5-6 år gammel, og jeg er 11 år nu. Og elsker vores videoer. Mie Malou står der. Åh, det er altså sødt. Sofia er den sødeste, kreativste. Malle er den bedste papegøjemor. Åh, hvad er det sødt. Og så står der også noget her. Jeg elsker at se jeres videoer. De gør mig så glad, når jeg kommer hjem fra skole. KH Sara, jeg er største fan. Åh, hvor er det sødt. Og så, jeg beklager, hvis det blander lidt sammen. Det er jo Sofia, der åbnede den. Selvom hun har prøvet at lægge papirerne ved tingene,
Så beklager, hvis det blander lidt sammen. Her er der også noget fra Lisbeth og Nicoline, der synes vores video er gode at lave YouTube-logoet. Tusind tak. Der er også noget sødt her, Nicoline og Lisbeth på 10 år. Ej, hvad er det sødt. Og en masse fine ting og spænder og neglelak. Og ja, så går vi lige herover. Der er en super fin tegning her. Og her er der også noget fint negle og slik og ja. Det her, det skal jeg næsten lige høre. Det er simpelthen så sødt. Sunville Family. Hej alle sammen. Her en hilsen fra mig og min familie. Jeg hedder Selina Isabella. Jeg hedder Selina Isabella og snart 10 år. Vi bor 100 km op i Sverige. Vi ser jeres videoer hver morgen, inden jeg skal afsted til skolen. Har set alle jeres videoer. Elsker jer. I er søde. Helt slik til jer. Neglene er til Sofia. Among Us-tegning til Thomas. Halstørklæde-tegning til Sanne. Og en kat til Amalie og svampetegning til Sofia. Med venlig hilsen, Isabella. Elsker jer. Ej, hvor er det sødt. Og hun bor simpelthen op i Sverige. Og dejligt at høre, at I ser vores videoer hver morgen. Tusind tak. Og her er der også nogle fine, fine perleplader. Og der er nogle breve her, hvor navnene ikke skal læses op. Så går vi herover. Der er et, jeg tror det er en hyggelampe. Og så er der, lad os lige se. Ej, nu er der altså noget af bladene, der er faldet ned. Men der er en tegning her fra Asil, Betyl, Asil, Betyl og Mina. Nå, hvor en fin. Og så er der en lille sådan en her. Den er virkelig sød. Det er ikke Batman. Jeg kan desværre ikke huske, hvad den hedder. Men den tror jeg, så vi giver til Mason. Den tror jeg, han bliver rigtig glad for. Og så er der sådan noget fint noget her. Tusind tak. Og en gave til Malle. Og så er der sådan en passer her, og så er der nogle rigtig søde ting om os her. Så tusind tak. Og så har vi simpelthen også fået et brev her fra Discord, dem der styrer vores Discord. Det vil sige en platform, der sidder en masse fans og kan skrive om os. Det er et billede af os, og vi har så nogle rigtig søde folk til at administrere det inde på Discord. Og de har så lavet det her brev til os. Og Thomas fik lidt dårlig samvittighed, for det var rigtig lang tid siden, han har været inde på Discord. Det er på tide, vi går ind og siger hej derinde snart. Så kære Sunville Family, det er stadig en kæmpe fornøjelse at få lov at arbejde på jeres Discord-server. Vi holder meget af hinanden i staff-teamet og arbejder rigtig godt sammen, selvom vi kommer ind på forskellige tidspunkter. Især os tre piger, Mathilde, Clara, Amalie og Kirstin Elisabeth. Gustav er også god til at holde styr på tingene på Discorden, og det kunne være hyggeligt, hvis I en dag havde lyst til at være med til et staff-møde, så vi kunne snakke om Discorden smiley. Lige nu er vi 574 medlemmer og håber stadig, at den bliver større og større og gør det til et hyggeligt sted for en masse fans og for en masse aktiviteter, hvor der skal være plads til alle. For eksempel et ostedrama, som var en hyggelig ting. Vi var mange på Discorden, der diskuterede om det. Også selvom jeg følte lidt, det var Discorden mod mig, grin smiley. Så kan I, Sanneville Family, så kan I, Sanneville, der står, så kan I, Sanneville Family, lide ost i burgerspørgsmålstegn. Vi glæder os til endnu flere videoer på alle kanalerne. Med venlig hilsen Mathilde, Clara, Amalie, Kirstin, Elisabeth og Gustav. Tusind tak for det her brev. Jeg tror, jeg går ind med det til Thomas, så han snart lige kan logge ind på Discorden. Om vi kan lide ost i burger. Vi elsker, elsker, elsker ost i burger. Så ja, det kan vi alle sammen godt lide. Nå, her Rasmussen. Kommer jeg med noget, du får lidt dårlig samvittighed over? Nå, gør du det? Et sødt brev fra vores team inde på Discorden. Ja. Som har skrevet de sødeste ting her. Og tænker også, det er snart tid til, vi logger ind på Discorden. Ej, vi har jo over 500 medlemmer. Ja. Og det er jo et sted, alle vores fans gratis kan blive medlem, ikke? Jo. Og skrive ja. Om os og dele billeder. Hvordan ja. Finder de Discorden? Jamen, man kan gå ned i videobeskrivelsen. Der er et link, hvor man kan klikke ind. Det er en invitation til vores Discord. Så skal man bare, skal man bare have en konto på Discord, ja. Og så bliver man medlem. Så i alle vores videoer på Sunville Family ligger det i videobeskrivelsen? Ja, ja. Det gør det. Ja, tak.